Vi har været med til at forvandle Rosenhøj fra at være et lukket, isoleret, udsat boligområde til at være en åben og grøn og mangfoldig bydel i Aarhus. Det er nok smart, hvis kaffemaskinen ikke lige kører. Rosenhøj blev opført i start 70'erne efter modernismens planlægningsidealer som en almen boligbebyggelse til ca. 2.300 mennesker. Området blev opført som en isoleret ø med en ringvej rundt omkring. Så en af udfordringerne var at åbne området op for de omkringliggende kvarterer. Så derfor har vi anlagt to veje, tværgående veje, der åbner området og forbinder det på tværs. En anden stor udfordring var utryghed. Der har vi åbnet alle de blinde, lukkede gavle op med nye vinduer og altaner. Alle facader og boliger har fået altaner, så man skaber en meget bedre forbindelse mellem beboerne inde i boligerne og alle de folk, der færdes mellem bygningerne og i gaderummet. En af udfordringerne var også, at alle de 27 blokke var anlagt fuldstændig ens, så man kunne næsten ikke finde rundt i området. Så derfor har vi transformeret alle facaderne med forskellige facadeudtryk for at skabe små lokale fællesskaber i det store boligområde. Man ser tit i dag, at man river bygninger ned for at opføre nyt, men vi har gjort en stor dyd ud af at upcycle de eksisterende bygninger. Både så folk kunne blive boende under renoveringen, men samtidig også for at skabe et meget sundere indeklima for folk, der bor i bygningerne, og samtidig halvere energiforbruget efter renoveringen. Samlet set kan man sige, at området er gået fra at være på ghetto-listen og stigmatiseret til i dag at være på venteliste til at have folk, der står i kø for at bo i området.